Hos JHJ Service udfører vi alt inden for VVS og blikkenslagerarbejde, både stort og småt, og med et øje på tid og kvalitet. Vi tror på den bedste og rigtige pris til vores kunder. Så derfor giver vi dig altid topkvalitetsmaterialer og arbejdskraft til konkurrencedygtige priser. Ønsker du at vide mere om virksomheden eller om de forskellige services, vi tilbyder, så ring på telefonnummer 22 51 97 13 eller besøg vores hjemmeside på jhjservice.dk. JHJ Service. Vi er ikke tilfredse, før I er.